Så har vi opgave 6, hvor først har vi en funktion f givet, hvor vi skal bestemme monotoniforholdene. Så hvis vi skulle gøre det lidt hurtigt, vi definerer f, og så beder vi Inspire om at differentiere den. Og vi skal have fundet de steder, hvor at den er større end 0, og tilsvarende de steder, hvor at den afledte er mindre end 0, så kan vi sige, at den er voksende, når at vi er x-værdien er under minus 7 eller over 3, og aftagende, når den er mellem 7 og 3. Så det giver os vores monotoniforhold. Hvis vi skulle skrive dem op, så se den tidligere opgave, hvor vi gjorde det. Det, der er lidt mere spændende i den her opgave, det er opgave B, hvor vi får givet en funktion g, der er... Det var ikke graf, jeg vil have den her gang. Det var i noter, så definerer vi g. Her har vi en funktion, hvor at vi har en ukendt konstant k, som kan antage forskellige værdier. Og alt efter hvilken værdi k har, så har funktionen 0, 1 eller 2 vandrette tangenter. Og vores opgave er så at finde ud af, hvilken værdi skal k have, for vi har præcis én vandret tangent. Så tangenternes hældning, den hænger sammen med differentialkoefficienten. Det er differentialkoefficienten, ikke? Så vi starter med at differentiere g af x. Det giver os et udtryk for tangentens hældning, som også afhænger af k. Så ved vi, at hvis der skal være vandret tangent, så er der præcis så skal vores differentialkoefficient være 0. Det giver en ligning, som så er x i anden plus 4x plus k er lige med 0. Det er en andengradsligning. Og den har netop én løsning, når diskriminanten er 0. Så den regner vi ud. Så vores diskriminant her, det er jo så, det er stadig b anden minus 4ac. Så hvis vi regner den ud, så har vi, at vores b, den var 4 i anden, minus 4 gange vores a, det var 1, og vores c, det er netop k. Så får vi sådan noget der. Den skal være 1. Så vi sætter det lige med 0 og løser. Så får vi k skal være 4. Så der er en vandret tangent. Og k er 4. Man kunne have tegnet grafen, så prøve sig frem med forskellige værdier af k, eller oprettet som skyder. Men der skal man i hvert fald ind og klart argumentere for, at der så netop kun er lige præcis en vandret tangent, når k den er 4, og man skal være heldig at ramme værdien 4. Det er med standardskyderen i Inspire, der kommer 4 frem som mulighed. Så der finder man den nok. Men det er ikke en teknik, der sådan virker generelt. Altså, det er svært at opdage, at man lige skal oprette en skyder, så skulle den være 3,97 for eksempel. Det at finde ud af, at det er lige den værdi, man skal finde frem til, kan man ikke nødvendigvis eksperimentere sig frem til. Så det her det vil være en generel løsning på problemet. Altså, det handler om at bruge vores viden om, at den afledte funktion, det er tangentens hældning. Og så sige, at der skal være vandret tangent, så
Der skal tangenshældningen være 0, og der er jo netop én løsning, når diskriminanten den er 0, og så lader vi diskriminanten gøre resten af arbejdet. Det var det opgavesæt.